tak for en kanon ridelejr. Nu håber jeg, at I alle er kommet godt hjem. Og tak til mine hjælpere, som både var der før, under og efter. Som I kan se på billederne, så har vi haft en lille smule at rydde op og gøre ren. Men det har været det hele værd. Måske der er nogle små ting, som at lære at rydde op og putte toiletpapiret i toilettet. Vi skal have et foredrag om næste gang. Men ellers så synes jeg, I har været nogle pragtfulde unger, også i uge 27. Og nu får vores ponyer... kom igennem det her. Very dirty. Nu får vores ponyer 3 uger, hvor de kan gå på sommergræs og hygge sig. Og jeg skal træne og lede stævne, og så ses vi jo igen i uge 32 og i uge 33, når rideskolen åbner. Ja, i trav. Ja, det er det, du skyder. Okay. Ja, det synes jeg også er sådan. Så skal hun være fin til, hvad for noget skal du ride? Nå, så gør du hende bare ren, eller hvad? Skal du have ludet, eller hvad? Ja. Okay. Ludet er lidt sur, det kan være, du skal have min snor. Ja, det tror jeg. Ludet, han vil gerne bare æde. Sådan, flot. Super sejt. Du er så sej. Fuld gas. Kom så, Niklas. Og så vender du og bruger ben i stedet for tøjle. Brug benene, brug benene. Ja, flot. Og brug ben. Og ben. Godt, Niklas. Ben, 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 ben. Min sadel er helt skæv. Ja, men altså, Niklas, har du glemt at spænde jorden? Nej, det må jeg, det kan ikke være det der. Vi slutter den her. Vi har en... jeg kan huske, det var Thomas Sandgaard, var det ikke? I en omspringning. Nej, nu skal jeg ikke sige noget, jeg ikke ved noget om. Niklas, jorden skal lige ordnes. Over and out. Sten og jeg, vi glæder os helt vildt til næste gang. Og vi vil gerne sige mega tak til Lizzie, til Claus og til alle hjælperne endnu en gang. Og til Annie, som altid kommer og rydder bulen. Og så til alle dem, der gad at deltage. Det er bare mega, mega fedt. Nu vil jeg prøve at lukke Sten ud til lejrbål i aften, selvom det nok ikke bliver en succes. Vi ses! Jeg har samlet alle elevhestene. Og en del andet udstyr også, der skal vaskes. Og så har vi simpelthen cleanet herinde. Så alle tingene er i orden nu. Yes. Run out. Vi har også cleanet stallen. Hold nu op. Nu er det faktisk kun Rie, der roder. Hun roder så til gengæld også rigtig meget. Vi må håbe, hun roder op efter sig. Nogle gange med at mod. Vi behøver ikke tage det hele ud, jo Rie. Vender det bare lidt, det er godt. Og vi har ordnet banerne, så det er klar til, at Georgia kan træne. Vi har også ordnet udendørsbanen. Det der jeg helst vil være jo. Det har været det hele værd. Det har været mega sjovt. Jeg tror også, ungerne har hygget sig. Har du ikke hygget dig, Rie?